Glowstone. Hello. Hej Charlie. Charlie. Ja. På YouTube også. Nej. Nej. Jo, det kan jeg lige love dig for, du er. Det kan jeg lige love dig for. Det kan jeg lige love dig for, Charlie. Det er du. Hvad? Du skulle på YouTube, du er. Du er glad for, fordi Men... du er på YouTube. Lille bitte Charlie er på YouTube. Seriøst. Seriøst. Så siger vi det. Du er på YouTube. Skal jeg selv sende et link til, når den er udkommet? Det gør du bare. Det gør jeg. Du er på YouTube, og jeg håber, du er rigtig glad for det. Ja. Sådan cirka, måske, jeg er ikke sikker. Hvorfor er du egentlig på YouTube lige nu, altså? Du er på YouTube. Jeg er bare glad for det. Faktisk ret ligeglad. Så du er lidt ligeglad med, at du bliver kendt over hele verden? Okay. Ikke lige hele verden langt fra. Ja. Nej, ja. Men du er på YouTube. Nej. Skal vi hvad? Nej. Hvor meget skal vi have? Hvor mange penge skal vi have? Det skulle ikke være en penge. Jeg har kun 5.000. Ja, det går nok heller ikke nogen penge, vel? Nej. Jeg har ikke engang 50 øre. Slå det op. Haha. Har du ikke? Nej, det har jeg ikke. For satan. Jeg har faktisk minus penge, for jeg skylder penge. jeg tror nok, jeg skylder sådan over 300 kroner. For satan. Kan du ikke lige sende mig nogle penge? Nej. Jo, fordi når du får det der link ved du på YouTube, så... Jeg skulle da ikke kendt for, mand. Nej. Hvad nu hvis du får 1000 milliarder views lige pludselig? Virus. Views! Nå. Sgu da ikke virus. Så skal jeg ikke. Det gør jeg jo ikke. Så. Wow, suveræn. Vi er perfekt, dem her. Ja, det du spiser. Hvad er det, du spiser? Ej, Rugbrødsmadder. Det er sgu da bare overlækkert, hva'? Vi fik pizza. I det godt. Og vil du høre, hvad der er på den her rugbrødsmad her? Jeg ved ikke. Der er varm makrel. Makrel. Varm makrel. Skal du også det, jeg siger? Hvad? Skal du også det, jeg siger? Ja, varm makrel. Ikke kold makrel, varm makrel. Hvorfor skulle det være kold makrel? Ved heller ikke. Det er varm makrel, der smager dårligst. Hvorfor? Det ved jeg ikke, det var lige den ulækkerste pålæg, jeg kunne finde på lige nu. Nå, så prøv at sende mig et link. Når den er ude af os. Jeg sidder og optager dig lige nu. Så prøv at stoppe den nu. Okay, vi ses YouTube. Kan du ikke sige hej, hva'? Ja. Ses. Ja, hej.